Og der var ikke underskrevet, der var ikke nogen kontrakt, eller der var ingen renter på? Overhovedet. Altså, det spiller man, og man har jo faktisk rigtig meget kredit dengang. Som nybegynder man går jo, vi havde faktisk ikke tjent nogle penge af betydning. Det gjorde, det var sådan set, der var en vis tillid, at for de unge, at man kunne, jeg kunne fortælle mig selv det første år, vi skulle have kunstskøen hjem, jamen jeg havde sgu ikke de 4.000 der, det kostede. Så sagde jeg faktisk bestyreren i lokalforeningen, jamen det skal du sgu bare, vi får penge til jul, så er det i orden. For det var sådan en lille sælger en af gødningsforeningen i den er faktisk helt værd. Og bare de fik penge til de skulle købe det næste troldgødning, så var det ligesom godt. Det med renter, det spil der med som en på det. Og alle er faktisk grossister, og alle havde jo faktisk, det var ikke ualmindeligt med 3 måneders kredit. Det var jo sådan ligesom det, og det kunne også trække sig længere, hvis det var sådan det. Men det var tilliden, det var sådan set den der. Og der var sgu aldrig skrevet nogle papirer nogen steder. Man skulle stole på hinanden. Man er nok mere med et ord, det var et ord, og det var det. Ja. For ellers var du sgu ikke vel set. Du fortalte, din kone og dig har fortalt om det der med at komme til Hesselballe der i 62, 63 og skulle sådan optages i det lokalsamfund, der var. Hvordan gik det? Jamen nu er jeg jo så hernede for Hjort, så jeg kendte jo sådan set, eller min far gjorde, faktisk. Vi kendte hinanden sådan set i de der små sovene jo dengang. Og nu er fatter og så Herman Sommer, som jeg købte gården af, de har sat i flere bestyrelser sammen, så de kendte udmærket hinanden og vidste, hvad man stod for sådan set. Og jamen, vi gled jo sådan set bare ind i det, altså som det var. Kunne I finde ud af det sammen, altså? Jo, nu har jeg sådan et vist samarbejde med min far i starten, sådan set. For det var jo sådan i overgang, hvor man begyndte med mekaniseringen. Og det var sådan set en lidt hård tid, fordi lige pludselig, så skulle alle de her gamle hesteredskaber, så skulle de skiftes ud med det, hvor det skulle være traktordrevne. Ja. Og der har jeg fatter jo sådan noget, altså lånt der nu på ham en gang imellem, så vi hjalp hinanden også med at køre over og sådan noget til. Så skillede vi sammen med vores traktor, så for hjælp mand havde vi hørt min traktor hver sted, og hvis der skulle 2 eller 3 til, for at det kunne køre, så var man nødt til. Men kunne I finde ud af at hjælpe hinanden i byen så? Altså, du siger, at der var jo en hel del gårdmænd. Jo, men det er jo ikke sådan, faktisk hver mand pas på sådan set i det daglige sin bedrift. Ja. Men jeg kan da huske et år, der havde jeg gået hen og fået en byld i det ene lår, og vi trængte til at få vores råger renset. Så kom Svend Nielsen og Ove, og så rensede de rågerne for mig. Og det var jo en stor hjælp, altså lige at de kunne smutte ind. Du fortalte også, at da du kom til dig, der ville du dyrke dine marker på en lidt anderledes måde, end man plejede at gøre. Hvordan gik det? Jamen, det gik som egentlig godt nok. Det var delt op i faktisk i 10 lodder. Og dem halverede det jo sådan, eller næsten ned til, det var bare 6 regulære vanger, sådan at der blev nogle gode træk ud i. Fordi de nye maskiner, de kræver sådan set, at man har en mere regulær, ikke alt for man er hjort. Men det gik sådan egentlig. Folk kunne jo godt se bagefter, at det var den eneste måde at gøre på med de maskineri. Men det kan da godt se førhen, når man kørte med hesten, så kunne man ikke have de store stykker. For de kunne simpelthen ikke nå, hvis de skulle gå om ploven sådan. Det var hver gang man vendte med dem, så fik de jo ligesom lige et lille pust. Ja. Så kunne de igen. Og hvis man skulle slæve over helt ud fra den anden ende, så skulle de jo holde måske 2 gange på vejen ind, inden de fik vejret igen. Ja. Og der var det sådan med nogle små stykker, så kunne man lidt bag at passe det. For man kunne ikke, de kunne ikke overdrives med hesten, fordi de skulle have luft en gang, sådan set, hvis de rigtig havde slævet på. Så der skete også på det tidspunkt sådan en industriel revolution på, i landbruget, det danske landbrug? Helt sikkert altså, og det lige et overgang med i 60'erne, der gik det utroligt stærkt, for eksempel med, at
de første 4 år, der høstede vi jo med selvbinder og brugte tærskeværk. Og så lige pludselig, så kunne man ikke mere få mandskabet. Og så gik man jo over til madtærskeren. Men det var jo faktisk nogle små maskiner dengang, så det et år, jeg havde bestilt, der var det 3 uger inden, at de kom og høstede det, fordi jamen, det her, han kunne simpelthen ikke nå det, fordi der var ingen kapacitet i dem. Nej. Så nu klarer de på en dag? Ja, det behøver ikke engang være stort. I hvert fald det areal, som man... Nej. Det første år, jamen, når man tænker så om i dag, jamen, der havde jeg sådan en lille medhjælper der om sommeren. Og jamen, vi brugte nok en morgen på at få høstet de her 22 tønder landkorn. For dem med selvbinder og skulle have sat sammen og have kørt hjem og rivelser. Så vi var færdige den 3. oktober det år. Og der skulle der høstfest om aftenen i forsamlingshuset. Dengang så gik der jo sådan en mand fra forsamlingshuset rundt, når vi skulle nå ved at være færdige med høsten. Og så blev du inviteret til høstfest. Og havde man haft nogle medhjælper eller noget, så betalte man også for dem, for at de skulle være med sådan en aften. Jeg havde blandt andet en kone her fra Hjortsø, som hjalp mig de første 4 år, da vi købte med selvbinder. Og hun var faktisk en stabil kone. Hun kunne altid komme, der var aldrig noget vrøvl. Og jo, sådan da, jeg har lige fået hende kaldt til gården, og vi skulle til at køre kort ind, så kom der en regnby. Så jeg, det var så der kæle. Det skal du ikke være kyv over, sagde hun så. Far har nok lavet hjemme. Så jeg har en hel vaske der hjemme. Det var hun faktisk godt tilpas med. Så hvor mange år kan man sige du har været i landbruget, hvis man overhovedet kan sige, du er trådt ud af det? Nu sidder vi jo her i en lidt anderledes omgivelse, fordi du har jo afhændet gården her for nylig. Ja. Din søn, Niels, har overtaget den. Ja, den har overtaget den i 2001. Ja. Vi har så drevet den op i 39 år. Men altså har jeg jo faktisk... Men jeg kan huske alle høsten, hvordan de har været siden 1946. Der kan jeg faktisk se hver sommer, hvordan den har været. Okay. Er det noget, du har skrevet ned, eller du kan huske? Det ser jeg inde i computer. Men det er fordi, vi lever med i det. Ja. Vi kan huske de forskellige år, hvordan de har været sådan med regn, og hvordan høsten har været nemt, eller besværligt, eller sådan noget. Så fortæl mig lige en rigtig, rigtig dårlig høst. Hvor er vi så henne? Hvad for nogle årstal har det været? Det var i 87. Og vi fik sådan set en god forår, men fik en utrolig kold juni. Så det hele plantevæksten blev sat i stå. Det minder lidt om det, vi har lige nu. Nej, ikke helt. No. Men vi begyndte med at høste den 28. september. Og vi startede med 27% vand i kroppen, og det var helt... Vi var simpelthen... Jeg tog ikke lægget lidt på vand, så det blev kørt i forstof og tørret de første 300 tønder. Så havde vi 8 dage til at rige høsten. Vi var færdige den 5. oktober det år. Det var den mest våde og træls høst, vi nåede her. Og der om sommeren, jamen vi fik jo en tårnby efter den anden med 45 mm hver gang. Og det blev jo sådan set, at nogle steder, vi havde 2 tønder land, den kunne slet ikke køre på. Det var så vådt, at tærskeren, den sank simpelthen. Okay. Så der var jo som nogle steder, der var vi nødt til at lave sådan nogle show for at komme ud og blive våde pletter.